Hej Charlotte! Hej Charlotte! Vi vil lige præsentere vores skema med alle vores fejlkilder først. Hej Charlotte! Hej, jeg skal lige have hele i håret. Sådan der. En af mine fejlkilder, det var, at jeg kom til at hoste lige inden jeg skulle have målt blodtryk. Hej Charlotte. En af mine fejlkilder var, at jeg faktisk ikke rigtig kunne slappe af, dengang jeg skulle ligge og slappe af, så min respirationsfrekvens var helt vildt høj. Hej! En anden fejlkilde kunne jo være, at man havde glemt, at man skulle op og være sporty, som man måske dagen før lige havde hygget sig lidt. Og min fejlkilde var, at jeg kunne bare ikke finde ro nogen steder, så derfor lå jeg og hev efter vejret hele tiden.